Mit navn er Egon Johansen, og jeg er født den 11. juli 1916. Ja, jeg var familiefar, og min kone og vores 2 børn og jeg, vi boede lidt syd for Kolding. Da den tyske general Hermann Schmitz den 17. juni i 1940 kom til min gård, vidste jeg virkelig, hvad klokken havde slået. Han havde før været på besøg, men den her gang, der var det virkelig ikke en visit, der blev aflagt. Han bedte mig at følge med. Egon! Egon? Ja? Kom lige. Kom. Og tyskerne, de gjorde mig til vagt i koncentrationslejren Buchenwald. Og ja, det var ekstremt brutalt. Det var virkelig noget, jeg aldrig havde oplevet før. Og lige snart jeg ankom, så fik jeg et gevær i hånden, og jeg vidste ikke, hvad det var, fordi jeg havde overhovedet ikke forstand på våben. Ja. Mange af mine naboer, de gik også tit på jagt. Det gjorde jeg så ikke. Jeg holdt mig bare til de dyr, jeg havde, og det jord, jeg havde. Jeg slog heller ikke ihjel, hverken på jagt eller under slagtning. Det gjorde min bonde Karl Willi for mig, ikke mig. Altså, jeg vil ærligt indrømme, at jeg ville virkelig gerne hjem allerede efter et døgn, fordi jeg havde det overhovedet ikke godt. Slet ikke. Det var virkelig imod min natur at gå andre fortræd. Jeg havde aldrig prøvet det før, og jeg har aldrig nogensinde drømt om at skulle gøre det. Men jeg blev nødt til det, og jeg holdt min pligt og passede bare mit arbejde, desværre. Så blev jeg kort tid efter forfremmet, og det var selvfølgelig ikke noget, jeg var glad for, så jeg skulle være henrettet. Hej Hitler! Og jeg kan stadigvæk se hans ansigt. Det var fuld af sorg og frygt, altså. Og hans ansigtsudtryk, det blev bare værre og værre, jo tættere han kom på pælen. Geværet, det hang lat ved min side. Og for første gang så overvejede jeg at sætte geværet mod en tysker. Det er svært at kalde min kollega. Og i baggrunden så kunne jeg se de nye fanger blive lidt ind i lejren. Og det var virkelig uhyggeligt at kigge på. Deres ansigter, de var skrækslagne. Schieß! Schieß! Det værste af det hele var, at det bare fortsatte. Altså, folk skulle henrettes hele tiden, og det var hverken første eller sidste gang, jeg skulle henrette nogen. Det var helt sikkert. Men dagen efter, det var dog ikke helt almindeligt. Det var tværtimod virkelig forfærdeligt. Altså, man burde jo mene, at det er værre at dræbe sin bedste ven og sin egen bonde, end en man overhovedet ikke kendte. Altså, tænk, at en af de mennesker, jeg holdt mest af, var nemmere at likvidere end tilfældig. Min grænse var overgået. Jeg var blevet en anden.
Nej, det er mens du sidder og snakker, så bare lad os noget begreb. Så vi laver nu. Der skal da ikke siges noget. Cheese! Cheese! Se, du griner! Cheese! Cheese! Du griner! Det var godt gjort, mand. Cheese! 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 Hvorfor kigger du på mig? Jeg kunne ikke se lyset. Jeg kunne ikke se noget. Det kommer! Du skal også falde. Hvad skal du? Min grænse var overgået. Hvor griner du? Jeg smiler til dig. Kom. Jeg flykker jer. Det er som om en åndjern.